Nu analyserer jeg grundbogen og opgavebogen til Fandango 1. klasse. Jeg starter igen i den blå trekant her, vidensdesignet. Og jeg starter med at kigge på vidensdesignet ud fra en kognitiv vinkel, kognitiv læseforskningsvinkel, og spørger til, hvordan bliver læsning og skrivning som mental evne vægtet i arbejdsbogen og i grundbogen. Og der kan jeg jo så konkludere, at læsning som færdighed, der bliver afkodningsdelen i hvert fald ikke vægtet særlig højt. For der er meget, meget få aktiviteter, der handler om afkodning. Der er for eksempel, når de skal arbejde med snabels herbarium, en enkelt, der skal de lave en vrøvleordsaktivitet, altså de skal lave nogle vrøvleord selv. Det er ikke noget systematisk arbejde med bestemte morfemtyper, men det er dog en af de typer arbejde med betydningsprincippet, som Arnbach anbefaler. Så der arbejdes der sådan set i snabels herbarium med en afkodningsaktivitet, en aktivitet, der handler med om et af skriftens principper, nemlig betydningsprincippet, fordi man arbejder med morfemer. Så er der også et enkelt sted, der hører til den der pas på træet er væltet, hvor eleven skal samle 6 bogstavbrikker til et ord, under det i forbindelse med, at de arbejder med Vitello-bøgerne. Men der er faktisk meget, meget lidt, og der bliver i hvert fald ikke arbejdet med fonologisk opmærksomhed på forskellige niveauer. Der bliver arbejdet meget lidt med skriftens lydprincipper. Der er lidt om rim i jeg tager et stykke kridt, skal eleverne rime en lille smule. Men der arbejdes ikke systematisk med det, og det passer jo meget godt med, at der bliver arbejdet super meget med i bogstavlydbogen bliver der arbejdet super meget med læsning og skrivning som mental evne i forhold til afkodning. Ikke? Så selvfølgelig skal der ikke arbejdes meget med det her også. Hvis man derimod tager det her med læsning og skrivning som mental evne og kigger på sprogforståelsesarbejde, så er der en del sprogforståelsesarbejde. Vi kan jo spørge efter, og det gør man i den her analyse, efter elementer i sprogforståelsesarbejdet. Man arbejder med sprogforståelse, når man arbejder med ord og ords betydning. Man arbejder med sprogforståelse, når man arbejder med tekststruktur og genre. Man arbejder med sprogforståelse, når man arbejder med at aktivere forhåndsviden. Når man arbejder med at lave inferencer, men man arbejder også med sprogforståelse selvfølgelig, når man arbejder med strategier til at forstå det, man læser. Og med hensyn til at arbejde med ordbetydning, så er der sådan nogle fokusord løbende i små bokse i teksterne. Men der står bare ikke rigtig noget om, hvad læreren og eleverne skal gøre ved de her fokusord. De er der bare, og der kan man sige, at der vil man som så i kognitiv læseforskningskredsen nok sige, jamen der mangler en det er ikke nok at bare som læremiddel sige, jamen, her er nogle fede fokusord. Man skal også foreslå noget, der skal gøres med de her fokusord. Der burde have været nogle aktiviteter til morfologisk ordafklaring for eksempel. Elisabeth Armbach og Anna Gellert har forsket i det der med, at noget de kalder ind- og ud-af-ord-strategi. Og den her ind- og ud-af-ord-strategi, første trin jeg bliver god til den, det er at lære, og når man møder et langt ord, så ser man, at man kan dele det i morfemer for at regne ud, hvad det betyder. Ikke? Der burde have været sådan nogle aktiviteter til morfologisk ordafklaring. Der burde også have været nogle aktiviteter til stilisering af kontekstbaserede strategier. Kontekstbaserede strategier, det er det der med, når man møder et nyt ord i en tekst, at man så har nogle strategier til at bruge konteksten til at regne ud, hvad ordet betyder med. Det kan for eksempel være arbejde med begrebskort, altså hvor man sætter ordet ind i midten, og så kigger man på, kan man nævne nogle eksempler på ordet, kan man nævne nogle synonymer til ordet, skrive dem ned i sådan små mindmaps ud fra ordet, og sådan noget er der slet ikke. Det er ellers noget, man anbefaler i kognitiv læseforskning. Det anbefaler for eksempel Kane, Okil og Elbro i den bog, der hedder Læseforståelse, kapitel 5, som ligger i jeres scanningsdepot. Så der mangler de her to strategier, morfologisk ordklaringsstrategi og kontekstbaseret strategi, er ifølge kognitiv læseforskning helt grundlæggende strategier, hvis man skal blive god til at udvide sit ordforråd. Fordi nye ord tilegner sig nemlig bedst,
når børnene læser gode tekster. Og der er faktisk mange rigtig gode tekster i Fandangos grundbog. Der er bare ikke rigtig som, der, ikke, der bliver ikke rigtig stilladset nogle strategier til at tilegne sig de her ord. Der er bare, de er bare sat op i en ordboks som fokusord. Ikke? Så må læreren sig selv, der må sige, der er læreren sgu nødt til at redidaktisere, hvis der skal komme noget fornuftigt ud af de her fokusord i små bokse. Altså, det er de grundlæggende aktiviteter til ordforrådets udvidelse og ordbetydning, de her to morfologiske og kontekstbaserede strategier. Men man kan også støtte ordforrådets udvidelsen med nogle semantiske aktiviteter, og dem er der faktisk nogle af. Der er for eksempel en aktivitet om synonymer. Det er en semantisk aktivitet. Ikke give den gas i en. Der er der en aktivitet, hvor nogle synonymer skal forbindes med det billede, de bedst passer til. Og på den måde så får eleverne så præsenteret synonymer. De finder ikke på dem selv. Det er sådan en koble et ord med en færdig betydningsøvelse. Og ifølge Skossa, som også er en kognitiv læseforsker, så er det ikke en specielt effektiv måde at udvide sit ordforråd på. Men man kan så sige, at de bliver trods alt klar over, at ord hænger sammen i synonymer nogle gange, ikke? At der kan være flere synonymer til samme betydning. Det er jo en semantisk aktivitet, den støtter forståelsen på, til en vis grad i hvert fald. Der er også en aktivitet om over- og underbegreber i forbindelse med teksten, giv den gas i ene. Her eleverne skal tegne nogle streger under de ord, der er altså i en tekst, så skal de strege alle de ord under, der har noget at gøre med, at noget bevæger sig. Og det er faktisk en aktivitet, hvor de sådan kommer til at ordne nogle konkreter under overbegrebet bevægelse. Og her finder de selv konkreterne. Så er der en aktivitet i rejsen fra Gud, hvor de skal kigge på et billede og så ligesom tømme det billede for ord. Det er også en semantisk aktivitet. Så der er nogle aktiviteter af semantisk tilsnit. Der mangler bare de her to rigtig vigtige kontekstbaserede strategier, morfologisk ordafkodning. Og man er nødt til at redidaktisere den med fokusordene i små bokse. Altså det, at der står nogle ord i en boks, gør ikke noget for eleverne i sig selv. Arbejdes der med genre? Ja, der arbejdes faktisk med tekststrukturer i flere genrer i de her opgaver. Eleverne skal faktisk selv skrive i forskellige genrer. De skal skrive en Vitello-historie, de skal skrive en personlig beretning, de skal skrive en lille leksikonartikel, de skal skrive et haiku-digt, de skal skrive et tænkseventyr, de skal skrive en beskrivelse af et sted. Så der bliver arbejdet med forskellige tekststrukturer. Og det er så en af, ifølge kognitiv læseforskning, det, så betyder det der at kunne tilegne sig ord rigtig meget, og kunne regne nye ords betydning ud rigtig meget for læseforståelsen. Men det med at have styr på tekststrukturerne betyder altså også rigtig meget for læseforståelsen. Det bliver der i hvert fald arbejdet med. Der skriver eleverne sig ind i nogle genrer i det her læremiddel. Det er svært at se, at der lige bliver arbejdet specielt meget med inferensstrategier her og tomme pladser. På en måde gør der, fordi at der er nogle inferensspørgsmål, som eleverne skal svare på, men de får ikke lige selv lov til at opdage nogle inferencer. Det kommer vi til senere i forbindelse med opgavetyperne. Arbejdes der med at bruge strategier både før, under og efter læsning? Ja, der er faktisk nogle førlæsestrategier, fordi det de læser rigtig meget, mange af de tekster, der er med i grundbogen, det er billedbøger, børnebilledbøger. Og der er der sådan nogle aktiviteter, der for eksempel handler om at forudsige ud fra billedbogens forside, inden man overhovedet begynder at læse den. Der på et tidspunkt, hvor der er sådan en forside fra en Vitello-bog, og så står der, hvad tror du, Vitello oplever i dag? Så skal børnene give deres bud på det. Der er også, de skal også give deres bud på, hvordan tror du, Vitello har det? Også bare ud fra et billede. Forudsigelserne bygger på autentiske spørgsmål, som læremidlet stiller. Og med begrebet autentiske spørgsmål, det har jeg fra Olga Dyste. Hun arbejder med lukkede spørgsmål, som er sådan rigtig forkert spørgsmål. Så er der nogle åbne spørgsmål, som kan have flere svarmuligheder, men ikke uendelig mange. Og så er der endelig de her autentiske spørgsmål, hvor vi aldrig helt kan vide, hvad eleverne svarer. Og det er heller ikke meningen, for der kan være mange svar. Uendelig mange faktisk. Sådan helt overordnet set i forhold til, hvordan sprogforståelse og afkodning bliver vægtet set i sådan et kognitivt forskningsperspektiv, så må det her være konklusionen. Så kan vi skifte perspektiv og sige, bliver læsning og skrivning som repræsentationsform, bliver det vægtet, og hvordan? Og hvis
Og der spørger man, hvis man går med noget socialsymbolisk læseforskning, så vil man meget, meget gerne have, at læsningen og skrivningen er situeret. At når de skal skrive de her elever, så ved de ikke kun, nu skal du lave et haiku-digt. De ved også, hvem de skal skrive til. Hvorfor de skal skrive. Med hvilken formål de skal skrive, og i hvilken situation de skal skrive. Hvor skal teksten bruges hen? Og man vil også meget, meget gerne have, at de arbejder med, skal de skrive som sig selv, eller skal de indtage en skriverolle? Og det bliver der altså ikke rigtig arbejdet med i det her læremiddel, så der er rum til noget redidaktisering her, hvis man gerne vil have det til at blive aktiviteter. De her skriveaktiviteter, som der jo egentlig er mange af, hvis man vil have dem til at være mere situeret. Ja, der indgår egentlig mange forskellige teksttyper og genrer. Så det ville man jo sådan set synes var fint nok, hvis man er sociosemiotisk læseforsker. Men giver læremidlet eleverne erfaringer med, hvordan forskellige intentioner kan realiseres på forskellige måder i forskellige teksttyper og genrer? Nej, det gør de ikke. Altså, det er ikke sådan noget med, at eleverne får at vide, nu skal du skrive noget, der er vildt uhyggeligt. Og så arbejder man med, hvad for en genre kan man så bruge. Altså læremidlet giver simpelthen en genre og en tekststruktur. Nogle gange så er der endda sådan handlingens bro, og så skal eleverne skrive historien ind i punkter i handlingens bro. Så genrerne bliver sådan set, de enkelte genrer bliver meget præsenteret som sådan nogle skemaer, der skal udfyldes. Og det kan der jo være enormt mange fordele ved, men en socialsemiotisk læseforsker vil jo nok synes, det skulle redidaktiseres lidt. Der er ikke så meget social proces over skrivning, men de lærer at bruge genrerne som forståelsesramme, når de læser. Fordi de genrer, de læser, det er de samme som dem, de selv skal skrive. Det er jo vældig smart, ikke? Så det er en godt svar ja til. Det er sådan set okay. Der er ikke så meget om, hvad for nogle ord de skal vælge, når de skriver. Der er ikke så meget om det at lave sætninger, eller det der med at bruge tekst og struktur, det er mest det der med at fylde skema ud. Så der er ikke noget med alle de andre ting i skriveprocessen. Og hvilke skriftsystemer bliver eleverne præsenteret for? Altså når de selv skal producere tekster, så er det skrivning og kun skrivning. De skal ikke lave nogen, de skal ikke producere nogen multimodale tekster. Så til de tekster, de selv laver, det er nogen, de skriver. Til gengæld så møder de multimodale tekster, når de læser. Og læser i grundbogen, det er jo læser med ørerne, fordi dem skal de ikke selv afkode. Det er jo ikke afkodningstekster, de her. De er multimodale. Det er typisk billedbørnebøger. Og de arbejder også til en vis grad med det, som vi snakkede om i litteratursemesteret, det hedder ikonotekst. Så de arbejder faktisk avanceret med multimodalitet på sådan modtagerniveau, men de producerer ikke nogen multimodale tekst. Så hvis man, det her var et sted, man kunne supplere med noget, hvis man gerne vil have dem til også selv at producere multimodal, så kunne man jo redidaktisere nogle aktiviteter her. For der er nemlig ikke sådan både tidsligt og rumligt organiserede repræsentationsformer. Tidsligt organiserede repræsentationsformer, det er jo skrift. Ikke? Og rumligt organiserede repræsentationsformer, det er sådan noget som billede. Og man kan sige, de skal i hvert fald ikke, jeg har skrevet nej her, fordi de skal jo ikke selv producere begge dele. Vel? Altså de får det godt nok receptivt. Der er ikke så meget smart teknologi i det her læremiddel. Der er ikke noget med at producere tekster i forskellige teknologier eller noget. Yes. Løsning som social proces. Og det er der altså ikke så meget fokus i. Der er rigtig meget, de her elever skal gøre en og en. Der er heller ikke så meget fokus på afsender modtagerforhold i tekstproduktionen. Og det er ikke, så kan man sige, er der mulighed for at arbejde med læsning og skrivning om bredt repertoire af emner på en måde. Men når man så spørger, inddrages alle elevers repertoire af viden om erfaring og skrift? Nej, det handler rigtigt. Det her, det er børnelitteratur i den finkulturelle ende, ikke også? Altså, det er kvalitetsbørnelitteratur, de har valgt at bringe her. Der er ikke nogen splattertegneserier, eller videospil, eller memes, eller andet fra populærkulturen med her. Det er ikke børnenes egne erfaringer med skriftsprog, der inddrages i den her danskundervisning, i det her læremiddel. Hvis man vil inddrage det, skal man selv supplere. Og man kan se, at alt andet end det her rigtige og fine børnelitteratur, det bliver på en måde udgrænset. Vil man i hvert fald sige, hvis man er sådan en som Karina Fast, der er en sociokulturel læseforsker. Nu går jeg til opgavetyperne. Er der mange repetitive opgavetyper? Niks, det er der godt nok ikke.
Til gengæld er der mange formidlende opgavetyper. Der er meget systematisk vidensopbygning. Meget, hvor de for eksempel skal læse en tekst i en bestemt genre, og så skal de vise, at de har forstået, hvordan den er bygget op ved selv at skrive og sådan noget. Ikke? Der er faktisk også nogle stilladserende opgavetyper. Altså hvor man siger, at man bygger stillads op omkring det, de skal lave, og så skal de fuldstændig selv fylde ud. Altså de skal skrive historier simpelthen ret frit. Ikke? Praksisstilladserende kan man ikke ligefrem sige der. Så kigger vi på valget af tekster. Altså her der er det litterære kvalitet. I grundbogen der er det litterære kvalitet, simpelthen er rationalet bag, hvad for nogle tekster der er valgt. De er ikke valgt, fordi de er nemme at læse, fordi eleverne skal ikke øve afkodning her. De skal øve læseforståelse og litteraturforståelse. Så det er litterær kvalitet, der er intention, den didaktiske intention bag valget af læremidler. Og nærmere bestemt receptionsæstetisk litteraturdidaktik. For hvis I kigger på de her tekster, så er det alle sammen tekster med rigtig mange tomme pladser. Der er mulighed for inferencer, der er mulighed for meddækning. Måske lidt med undtagelse af den her Vitello, der bliver startet med. Ikke? Så er der altså nogle forhold, endda måske også i Vitello, nogle forhold i ikonoteksten, hvor der er nogle billeder, der måske ikke helt siger det samme som det, der bliver skrevet osv. De literacy praksiser, der sættes i spil, det er typisk noget helt klassisk tekstskrivning. I forhold til læsning, der er det også klassisk litteraturlæsning, der bliver sat i spil som literacy praksis. Vi har ikke de vilde literacy praksiser i spil, og eleverne møder ikke et bredt repertoire af læse- og skrivepraksiser. Og de, altså det her det er ikke et læremiddel, der er interesseret i at skabe fokus på, hvordan læsning og skrivning har forskellige roller i samfundet. Det er litteratur, vi beskæftiger os med her. Der arbejdes ikke med kommunikationssituationerne, men der er for så vidt en god stilisering af, hvordan man skal læse og skrive tekster. Den kulturelle dimension, der er egentlig ikke særlige ideologier, der fremmes, men på den anden side, så er det en bestemt slags tekster, hvor eleverne både skal identificere sig, finde sig selv i teksterne, de skal også efterligne de litterære genre, bare med indhold i deres eget liv. Så de får at vide, at nu er de Vitello, eller de skal skrive en Vitello-bog, eller nu skal de forestille sig, at de er Mi og Mo. Men der er også nogle meddækkende opgaver, hvor de faktisk skal identificere sig med nogle figurer, der er meget anderledes end dem selv, og derfor møde det fremmede. Første og sidste kapitel fra grundbogen giver jeg lige et eksempel på, for lige at pinde det her ud. Første kapitel handler om Vitello for en klam kæreste. Det ser sådan her ud. Og til arbejdsopgaven, der hører der de her opgaver til Vitello. Og så hører der et opgavehæfte. Vitello skaffer 49 kroner. Det hører også til her. Aben Osvald. Til sådan noget. Og nu kommer opgaverne til Aben Osvald. Jeg vil have bladret igennem her. Opgaver for de andre kapitler. Til snabels herbarium. Nu bladrer jeg bare igen. Til giv den gas i ene. Her har jeg ikke kopieret selve den litterære tekst, kun opgaverne. Jeg tager et stykke kridt, rejsen til Gud. Dem kan I jo selv kigge nærmere på.